Her er det tape, der skal monteres på de her dummies her. Det foregår simpelthen ved, at man åbner den her pakke her, de kommer i. Og så starter man med først at hive det af den ene side. Så er jeg placeret inden her i forvejen. Den skal simpelthen være sådan, at man kan få fat i det øverste stykke af tapen her. Så simpelthen sætter den på sådan her. Så når man skal have den monteret på en båd, så hiver man de her to stykker af. Og placerer det på agterspejlet. Så lige trykker til her. Sådan her. Så vil den simpelthen ikke kunne fjernes igen af den her båd her. Men med lidt fingersnille vil man lige kunne få fat i de her. Og så simpelthen hive op i de her tese ting. Så kan man simpelthen få med her. Den her sætter jeg nok på lidt for lavt, så det skal man lige passe på med, men og så her skulle man gerne kunne få fat i det her også, og så simpelthen bare hive løs og så have med igen, når de skal afmonteres. Det skal de selvfølgelig først gøre, når sejlerne tager hjem, men det er i hvert fald let for dem at få det af igen.